Ole? Ja, vi har ramt skilt. Jeg troede lige, du snakkede med Søren. Jamen, jeg holder godt øje med, når du fucker op, du. Hey, lad mig se, om der sker noget, hvis jeg gør sådan her. Nej! Fløj den halvede så? Ja. Åh, oh, nice. Mit navn er Russell Crowe. I'm Russell Crowe. I like to fight. Jeg er lige med dig, Ole. Jeg har fandme fundet en Will Smith. Nej, hvad? Nej, fuck. Hvad fanden? Nå, hvad siger du så om? Jeg har fundet en Will Smith-film, der har været 8. Oh. På IMDb. Hvad er det for en? Den hedder Pursuit of Happiness. Og den er pissegod, sådan. Hvad, Ole? Hvordan går det med den her? Synes du? Det går også. Jeg skal lige have nogle snacks. Ole, kom lige her. Der er en rampe. En skaterampe. Ja. Åh! Oh, åh! Oh. Oh, jeg er trickset! Hey! Hey, Ole her! Ja, jeg skal jo lige tage the public entrance. Nå, okay. Er det ikke fordi din bike kan flyve eller noget? Fighting round the world! Whee! Backflip! Nej, jeg tror ikke at bakke den ned, sådan du ved. Ej, du vender. Hvad er det? Oh. Det er en, der dropper bomber! Oi, så, det er Søren! Efter ham! Oj, oh, jeg skød ind i Søren! Søren! Nej, min bimmer! Dennis, jeg ham, han fly! Ej! Han siger bare, nej, min bimmer! Så jeg ser mig eksplodere! Jeg fløj op i Søren, tror jeg! Hallo? Ja, det kan du se, den bygning deroppe. Altså, helt deroppe. Til hvilken side? Altså, lige ved rampen, lige foran rampen der. Ja. Helt op på toppen lader min motorcykel, så døde jeg i faldet. Åh, oh, nej. Åh! Oh. I need to borrow it. Nej, du kan sige... Hvordan fanden skal jeg få den tilbage igen, Ole? Ej, Jannik, det var så episk, hvis mit faldskærm faktisk foldte sig ud i det rigtige tidspunkt. Jamen, jeg så godt, du hoppede af den, da den fløj over, gjorde du ikke? Jo, altså... Men jeg havde bare for meget fart på. Skal jeg lige hente den for dig, eller hvad? Så det her tag, og så siger vi... Og så hopper vi af, og så siger vi faldskærm, faldskærm, faldskærm! Whoops, det gik ikke, Ole. Nej. Men ideen var der. I just need to find my bike. Og your bike. Ole, prøv at se, hvor jeg er! Jeg er landt i træet! Jeg står i træet lige nu. Lol. Øj, du står lige der, ja. Oh. What? Jeg blev teleportet ud af det. Og Ole, jeg skal nok hente din bike. Prøv du at stjæle den fra mig? Det skal jeg fandme nok vise dig, du. Nej, jeg har ikke nogen faldskærm mere! Nej, nu ligger min også der. Hvad fanden gør vi? Vi caller bare en buzzard. Nå ja, det gør en buzzard, som siger jo. Jeg prøvede at tage mig. Eller ej, det gør jeg ikke. Er der ikke en måde, at man bare kan købe alt ammo, når man er inde i en butik? Jo, du kan godt trykke max. Dit luder! Så skal du skynde dig, Ole. Nå. Nej! Nej, jeg glemte det ikke, man tykker ikke. Du lægger det. Lægger din skide motorcykel heroppe igen, nu. Jeg ved det. Nu ligger min boss der, så. Jeg skal nok komme ned og hente dig, så. Åh, det går så terry bad. Det der, nej! Søren! Jeg skulle lige til at sige, hvad fanden er det for en V-12 vi er? Altså, så kommer der også en V-12 ud over ingenting. Og sådan en Volatol, de nu kalder den. Kom party med os, Søren. Okay, jeg lander lige min båd. Vi skal party. nej. Oh, fuck. You stuck the landing, man. That's a perfect landing. Skal jeg lige... Søren, jeg kommer lige ud og henter dig. Vent, jeg faldt af. Men kan jeg sætte mig, eller hvad? Ja. Du skal sætte dig, ellers tror jeg, man ryger af.
fra. Åh, god landing, ja. Wow! Vi ses dernede, ikke så? Ah, pis. Ole, er du pløret? Vent, hvad fanden, Ole? Hvad er det sidste? Hvad? Hvordan får jeg dit like med dig? Ole, hvordan har du gjort det? Ole! Hvordan har du gjort det? Ole, dans for os! Altså, jeg ved godt, hvem jeg smider penge for. Ja, jeg synes selv, at vi jeg har taget en sidste en nu. Nu er jeg klar til at flyve, gutter. Ej, Ole, vi kan sætte bag, jo. Og vi kan blive endnu bedre stiv. Ej, har du... Ej, hvor... Du drikker bare flasken. Ja. Hey, gutter, skal vi også i Tivoli? Gutter, rollercoaster starter om 18 sekunder. Jeg trykker bare en. Okay. Gutter, rollercoaster. Ja. Så er du ud! Så er du ud! Hvad? Du dræbte mig! Jeg var ikke gang med at drikke! Åh, det havde været så godt, hvis vi alle sammen havde været plørestive og så i rollercoasteren. 28 sekunder, så er den rollercoaster ude herfra, Søren. Jannik, vent på mig. Hvor er du henne? Er du op i rollercoaster? Ja, jeg er oppe ved rollercoaster. Ja, der hvor man kommer ind i rollercoasteren, ja. Så tager vi den næste. Åh, oh, to pis var, så det er nok til at blive stiv. Hvis man drikker det hele igennem. Så er det nu, drenge. Nej, Søren, nej! Nej, Søren, vent. Og der stod jo et sekund på. No. Se, Søren. Hey, Ole, det her, det er fandme realism. Det bliver very immersive. Hold kæft, hvor er det realism. He's done. Check out this realism, dude. Den måde, I står på, det er sådan. Det bliver pløst i hovedet. Check out this realism right here. Okay, hvordan siger du? Du går ind på snacks, og så trykker du bare... Så pis var så. Hey, Søren. Synes du, det her er en dum idé? Søren. Nej. Det er en perfekt idé. Nej, jeg passede af. Nej, jeg dør. Nej! Okay, jeg drikker ikke så mange der. Hold kæft, mand. Der ligger ølflasker over det hele. Jeg brugte alle mine øl. Så nu har jeg også fået nok. Jeg vil også gerne lige ned og gå på skinnerne. Nej, ikke gå på skinnerne. Den kommer nu her, dude. Ja, vi kan gøre det sammen. Åh, der kommer den. Jeg hopper bare, når den kommer. Åh, ja. Hop! Åh! Og det er en savsøgning, det her. Det her, det er, hvad jeg kalder en savsøgning. Jeg er så fast. Og jeg røg under. Hey, Lester, han ringede. Og så går du bare, hey, what's up, Lester? What's up, Lester? Jo. Hi, boys. Der ligger mange flasker, dude. Prøv at se, jeg har en flaske i min hånd. Nå, en af de smadrede flasker som våben. Okay, Ole, det er den der, vi tager. Åh, de flasker der. Man kan ikke til venstre, så ligger der bare flasker. Ui! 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 It's for the stand YMCA. Jeg er stadig. Vi har lige taget turen. Hvad f*** er det der? Hvem er det? Ej, Ole, ikke på mig. Jeg vil blive kørt ned af rollercoasteren, Ole. Alright. Sådan er det. Sådan er du for fuld til at nå herhen. Jeg når det. Oh, dans. Duh. Nej. Duh. Oh, smile.